Jeg kan lige så godt være ærlig med jer. Det her, det er noget, jeg har set frem til at lave i så lang tid. Fordi i dag, så skal vi altså lave en match day vlog. Fordi jeg skal ud og se OB mod Brøndby ude på Odense Stadion sammen med JK. Og min bror og min far kommer også. Så det får vi en lille hyggelig tur ud af. Og som sagt, jeg har altid bare... Altså, jeg kan huske, jeg var inde og se os mod FCK for et par uger siden. Og jeg var så... I et sjov, jeg faktisk ikke bare vloggede det, så nu giver det altså en chance i dag. Se hvordan det går igen, det her vlogging. Det er stadig nyt, men der var virkelig god respons på min vlog fra relevant podcast Bjerne til sidst. Så først og fremmest, tusind mange tak for det. Det er legit en af de største grunde til, at jeg faktisk vlogger det her i dag, fordi det lignede, der var så mange, der faktisk gerne ville se det. Så ja, det der egentlig skal sige, det er, at bare lige om lidt, så kommer JK, og så kommer min far og min bror også. Og så går vi egentlig bare over mod stadion, så vi kan se kampen. Så ja, vi ses på den anden side. Okay, man. Hvad så, man? Vi er inde på OB Stadion. Hvad siger vi til det? Er du imponeret? Eller? Du må gerne være ærlig. Fint nok. Hvad siger til det, damme? Er I på? Er I fresh? Ja. Kan vi få en score prediction? Hvad siger du? Jeg skulle bange for, at Brøndby vinder 2-1. Jeg sad også og tænkte 2-1. Så god støtte her på lægterne, eller noget. Hvad siger du til, Jackie? Score prediction. Jeg har taget 3-3. Okay. Åh, er det rigtigt? 3-3. Ure 2. OC, han scorer på målspark. Okay. Og så laver han også selvmål. Nice. Score prediction herfra. Jeg siger 2-2. Let's go. Til opbakning af Brøndby fans. Det er fair fucking play for det. Skal jeg følge min Instagram? Oh, ja. Vi cutter. Yes, everyone was caught up. The face fakes, I caught it. I don't need to have multi-fantasy. Let's go.
Jeg mener det fuldt ud. Kan du ikke tage sådan alle dine OB-spillere ud? Bare sikkert ikke. Nej. Fordi fuck trash alle sammen. Fuck sig. Legit. Ja, jeg har kendt det. Jamen, hvorfor? Så tager jeg godt bold. Nej, præcis. Så tager ham ud af det. Han tror på allers bolde til kampen. Well, altså, vi har chancer. OB har masser af chancer. Vi skulle nok have spurgt på stykker. Så vi håber, vi ses på grund af at se næste halvleg. Peace. What a fucking king ham her, han var. Shout out my G. Og selvfølgelig, I hørte manden selv derude. Like og subscribe. Let's get it. What a fucking game. 2-2 blev den. 2-0 til Brøndby ved halvlejen. Out of nowhere kommer OB på 2-2. Først og fremmest, Emmanuel Sabi. Ayo. Fucking vanvittig. Sindssygt kamp af ham. Djibali, han er sådan en spiller, han ved lige præcis, hvad han skal, indtil han står foran målet. Den chance, han brændte. Hvor Brøndby var nede og spurgte lige bagefter. I mean, what the hell. Men udover det, I mean, virkelig underholdende kamp. Masser af chancer. Generelt bare virkelig fedt. God stemning. Så ja, all in all. Fantastisk oplevelse. Hvad siger du til det, Lukas? Er du tilfreds? Jamen, jeg ser det som et lidt og positivt resultat. Hold nu kæft. Hvad siger du til det, far? Det var en fed kamp. Det er meget kort og kontant. Det kunne jeg ikke sagt det bedre selv. Hvad siger du, JK? Skuffet. Jeg sagde, at det skulle være 6 mål, der kom 2-4. Ja, det er også for dårligt, at de skuffer på den måde. Og således er vi altså hjemme igen. Hold nu kæft, en kamp. Altså, jeg kan virkelig understrege nok. Virkelig, virkelig fed kamp. Der var bare konstant fart over feltet. Masser af chancer. Utrolig mange chancer. Mange store, brændte chancer. Djibali, jeg har stadig ikke tilgivet dig. Og hvis man er Brøndby-fan, så har man nok stadig ikke tilgivet Hedlund. Så ja, men virkelig, virkelig fed kamp. Så honestly, hvis det bliver så fed kamp hver gang, altså, så skal jeg sgu da bare gøre det her hver gang. Så ja, altså honestly, jeg vil bare gerne høre, hvad synes I? Har det været fedt? Kunne I lide videoen? Synes I, det var spændende? Noget, jeg skal gøre anderledes? Noget, jeg kunne gøre bedre? Noget, jeg skal fortsætte med? Bare kom med alt den konstruktive feedback, I kan komme med, fordi jeg kan virkelig bruge det hele. Så ja, lad mig høre, hvad I synes. Igen, første matchday vlog nogensinde. Jeg synes, det var pisse fedt at lave, så jeg håber, I føler det på samme måde i hvert fald. Lad mig høre, hvis det er noget, I vil se mere af. Og ja, udover det, så er der faktisk ikke så meget andet at sige end som altid. Tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til I så mere. Og ses.